Hvordan optager blodet ilt, og hvad bruger vi ilten til? Luften føres ud i vores forgreninger, bronkier. De mindste forgreninger er bronchioler. Blodet ender i alveoler, efter det har været i bronchiolerne. Det er her iltoptagelsen foregår. Udenom alveolerne snor mange kapillærer sig. Kapillærer er blodkar, og det er her iltmolekylerne optages, hvilket de gør ved at diffundere fra alveoler over i blodet i kapillærerne. Når musklerne arbejder under konditionstræning, skal de bruge ilt til at producere energi. Jo mere energi man kan optage, jo bedre form er man i. Når vi indånder ilt, kommer det i vores blodbane, ført ud til vores celler og i mitokondrierne og er med til at opbygge ATP. En glukosemolekyle bliver så dannet til 30 ATP, som bruges til energi, når kroppen bevæger sig. Hvorfor udånder man CO2? Når ilten skal ud til musklerne, skal kuldioxiden væk fra cellerne ud af kroppen. Dette skyldes, at kuldioxid stammer fra maden, som fordøjes og som cellerne har brændt af for at skaffe energi til dannelsen af ATP. Derfor udåndes kuldioxid. Hvad sker der med slagvolumen i fysisk arbejde, og hvordan hjælper hjertet musklerne? Slagvolumen og pulsen stiger under fysisk arbejde, da der pumpes mere blod ud til musklerne. Hvad er forskellen på et utrænet og trænet hjerte? Hos veltrænet er slagvolumen højere, fordi deres hjerte kan pumpe mere blod ud per slag. I hvile er pulsen også lavere hos de veltrænede, netop på grund af et højere slagvolumen. Modsat hvis man er utrænet, så er ens slagvolumen lavere, og derfor kan hjertet ikke pumpe mere blod ud per slag, som en veltrænet. Hvad sker der, når man henholdsvis hviler eller er i fysisk arbejde? Slagvolumen og pulsen stiger, når man er i fysisk arbejde i forhold til, når man er i hvile. Åndedrætsdybden og frekvensen stiger ligeledes, så vi kan få iltet mere blod. Hvorfor sveder man? De to svedkirtler, som findes i kroppen, hedder ekrinekirtler og apokrinekirtler. Under fysisk arbejde danner musklerne varme. Denne varme vil resultere i, at vi vil overophede, og derfor danner kroppen sved. Afkøling sker, når sveden fordamper. Hvad er forskellen på røde og hvide muskelfibre? De røde muskelfibre kan arbejde i lang tid uden at blive trætte. Det skyldes, at de har en rig blodforsyning og et højt indhold af myoglobin og en effektiv energiproduktion af ATP. Den rige blodforsyning skyldes, at de har mange kapillærer og kan dermed tilføje meget ilt. Røde muskelfibre er derfor gode til udholdenhedssport som langdistanceløb. De hvide muskelfibre er tykkere end de røde og kan derfor hurtigt udvikle høj kraft. De er gode til anaerob træning, altså uden ilt, men bliver hurtigt trætte. Derfor er de gode til styrke og hurtighed.